Jeg tror, det er ikke nogen god idé. Hvad hvis nogen ser dig? Bare fordi jeg ligner en mand, behøver jeg jo ikke at lugte som en. Hvad? Så nogen fyre skulle ikke deres sokker op. MC. Jeg kan faktisk meget godt lide den lugt af ristet løg. Okay, det er godt. Nu er det nok. Skynd dig nu op, før du bliver helt rynket over det hele og alt muligt. Mushu, hvis du er så bekymret, så gå hen og hold vagt. Ja. Hold vagt, Mushu, mens jeg afslører vores hemmelighed med mine dumme tøsevaner. Renlighed. Vi er fortabt. Der er et par ting, de ikke kan undgå at opdage. Hej, Ping! Hej, drenge! Jeg så jeg slet ikke. Jeg skulle lige vaske, så nu er ren, så jeg smutter. Hej. Kom nu her. Jeg ved godt, vi var lidt stride før, så lad os starte på en frisk. Hej, jeg hedder Ling. Og jeg hedder Chinpo. Halløj, Chinpo. Og jeg hedder Yao. Jeg er klippernes konge. Og det kan ingen af jer tøser gøre noget ved. Nå, ikke. Jeg tror nu godt, Ping og jeg kan klare dig. Ej, det vil jeg nu helst være fri for. Ping, vi skal da slås. Nej, vi skal ej. Men vi kunne jo lukke øjnene og svømme rundt. Kom nu, du er da en værd tøs. Au, der var noget, der bed mig. Sikke en ægel smag. Til klippernes konge. Det var tæt på. Nej, det var fælt. Du skylder altså en. Jeg vil aldrig nogensinde se en nøgen mand igen. Og det kan du godt glemme. Jeg bider ikke flere baller.